Denne måneds spiller på JS, det er en spiller, som rigtig mange ser op til, og som efterhånden er blevet en af de gamle, trods hans unge alder. Han er gået forrest til træninger i kampe. Uanset om han spiller en god kamp eller en middelkamp, så er der aldrig en finger at sætte på hans voldsomme arbejdsraseri. Det har været en fantastisk måned for vinderen, og han har tilmeldt også scoret mål. Han virker altid til at være i fantastisk form, også selvom kageformen den er at foretrække hver torsdag. Stort tillykke til Simon Speedy Nielsen. Og der følger selvfølgelig et gavekort. Du skal ned og slikke den nede i superkiosken i Ikast. 200 kroner. Værsgo med den. Tillykke.